du har her en bæk med en meget fin vandkvalitet, der løber i en smal ådal. Flere steder er det oplagt at lave gyvebanker, de steder, hvor du har hård bund, så gruset ikke bare forsvinder ned i mudderet. Problemet er, at terrænet er meget blødt, men på den ene side af åen her har du en skovvej, der går ind. Men der er så et skrubberas af pil hele vejen ned til bækken. Der er cirka 30 meter ned til bækken op fra skovvejen, og et fald på en højdeforskel på cirka 3-4 meter. Enten så kan man ryge skrubberaset ned til bækken og lave en kørevej ned og køre med motortrillebørre og tunge maskiner. Eller også kan man lægge et plastikrør ud, og så lade gruset lige ned igennem den